Hvis man har set, hvordan man konstruerer sådan en sumkurve her, så har man muligvis også fanget, hvordan man aflæser den i den video, jeg har lavet. Ellers så kommer her et lille recap på, hvordan man aflæser sådan en sumkurve. Det første her, der står noget med et kvartilsæt. Og kvartilsættet er egentlig i al sin enkelhed ikke rigtig noget, vi regner på. Det er bare noget, vi kigger på, fordi det handler ikke om at finde et gennemsnit, men det handler om at sortere alle vores observationer fra den laveste og til den højeste observation. Så vi sørger lige for at rangordne dem, for eksempel hvis vi taler højder fra den laveste person og til den højeste person. Når vi har gjort det, så går vi ind, indtil vi finder den midterste person på linjen, og så måler vi højden på hende eller ham. Og vedkommendes højde vil så være det, vi kalder for medianen. Når vi har gjort det, så kigger vi på de laveste 50% af vores data, og så laver vi det samme cirkus. Går ind, indtil vi rammer den midterste person der. Og højden på den person kalder vi for vores nedre kvartil, eller vores Q1, vores første kvartil. Medianen fungerer også som vores andet kvartil. Fordi vores tredje kvartil finder vi i top 50% af vores data, hvor vi går fra medianen og maksimum ind, indtil vi mødes på midten. Ser, hvad det er for et tal, hvad det er for en højde, og det er vores Q3. Grunden til, at vi kalder det kvartiler, det er, fordi når vi har fundet de her tre værdier, så har vi 1 kvart, 1 kvart, 1 kvart og 1 kvart, altså 25%, 25%, 25% og 25%. Vi har 4 af dem. Vi har 4 kvarte. Det giver 100% af vores data. Vi kan også gøre det på vores sumkurve. Det er blandt andet derfor, vi laver den. Fordi når vi har et kæmpe stort datasæt, så er det måske lidt irriterende at skulle rangere dem flere tusind observationer, og så tælle ind, indtil vi rammer midterpunktet. Men hvis vi allerede har udregnet frekvenserne osv., summeret frekvenser, så har vi lavet vores sumkurve, og så går vi bare op til for eksempel 50% på sumkurven. Går hen indtil vi banker ind i grafen, og så går vi ned og aflæser, hvad er det for et tal. Og der har vi vores median. Så lad os igen lege med, at det er højder. Jeg går op til 50%, jeg hen, jeg banker ned, og så kan det være, at jeg finder ud af, at medianen her er 1 meter og 82 centimeter. Det fortæller mig, at halvdelen af de personer, jeg har målt højden på, de er 1,82 eller lavere. Altså de er maks 1,82. Det fortæller mig omvendt også, at den højeste halvdel af dem, jeg har observeret, de er mindst 1,82 meter. De er 1,82 meter eller større. På samme måde så kunne jeg finde mit tredje kvartil ved at gå op til 75%, ud indtil jeg banker ind i grafen, gå ned og aflæser, lad os sige 1,91 meter. Det fortæller mig, at 75% af alle dem, jeg har målt højden på, de er maks 1,91 meter. Og de resterende sidste 20% op til den højeste observation, de vil så være mindst 1,95 meter. Det er sådan, vi aflæser på sumkurven, og det er også sådan, kvartilerne fungerer. Det er 25%, 50% og 75%. Og dem vil vi rigtig gerne bare altid lige vide noget om, fordi de er hurtige til at illustrere, om alle de har den samme højde. Hvis der ikke er ret stor afstand mellem de her kvartiler, så betyder det, at rigtig mange af vores observationer er klumpet sammen omkring et lille område. Hvis der er stor afstand imellem dem her, så betyder det, at det er mere spredt ud. Hvis vi så er interesseret i noget, som ikke lige er 25, 50 eller 75%, så kalder vi det fraktiler. Kvartil, fordi den inddeler specifikt vores data i 4 kvarte, og fraktiler, det er en fraction, det er en brøkdel, det er en eller anden form for procentdel af vores data. Så det er alt det, der ikke er 25, 50 eller 75%. Men konceptet er stadigvæk det samme. Det kunne være i det her tilfælde 50, 60, det er måske 67%. Så hvis jeg gerne vil vide cirka den laveste tredjedel af mine observationer, så går jeg op til 66,66666. Måske rundt op til 67%. Så jeg går op til 67%, går jeg ud indtil jeg banker ind i en graf, og så går jeg ned og aflæser, at de laveste 2/3 af mine observationer, altså de laveste
66% af mine observationer har en maksimum højde på 1 meter og 87 centimeter. Og på den måde så kan jeg også sige, at den højeste tredjedel er så mindst 1 meter og 87 centimeter. Så vi aflæser fraktilerne på præcis samme måde som kvartilerne. Det er bare med alle andre tal end 25%, 50% og 75%.